I denne video vil vi igen kigge på EMAT, men denne her gang vil vi kigge på mulighederne for at træne forskellige regnestykker. Oppe i højre hjørne, der er der to forskellige funktioner. Start opgave og tabeltræning. Hvis man vælger tabeltræning, så starter den næsten lige med det samme. I dag vil vi kigge på start opgave. Når man trykker på stjernen, så kommer der nogle forskellige muligheder, hvor man enten kan træne direkte, man kan træne, som bliver nemmere, hvis man svarer forkert, sværere, hvis man svarer rigtigt, og man kan også lave sine egne opgavesæt, ligesom læreren nogle gange kan sende til en. I dag vil vi bare kigge på træn disciplin. Vi bruger 2. klasse, og så kan vi vælge, hvilke slags opgaver vi kan lave. Vi kan lave de 4 regningsarter, tal, matematik i hverdagen, noget med geometri, tid eller blandede opgaver. I dag prøver vi bare 10 blandede opgaver. Det er altid en god idé at have papir og blyant klar, hvis man nu skulle lave en udregning. 58 plus 99, så det er altså plusstykker denne her gang. Resultatet taster man ind, skifter til tal 157 og trykker pil videre. Hvis man ikke kan løse et regnestykke, så kan man springe det over ved hjælp af pilen. Man kan også komme tilbage senere, eller når man har regnet det, og så skrive resultatet. Når man er helt færdig, så skal man enten trykke pause eller færdig. Hvis man siger færdig, så går den altså helt ud, ligesom når vi laver et træningssæt for læreren. Når man er færdig, så får man en scoretavle. Der kan man se, hvor mange spørgsmål man har svaret rigtigt på. Her der svarede vi rigtigt på 2 spørgsmål, og de sidste dem lavede vi slet ikke. Så man kan altså se, at man hurtigt bliver bedre, når man træner meget.